skåneshæmme i gennemsnit tror jeg spiser 4-5. I gennemsnit nok 4-5-6 scones om dagen. Og det vil altså sige, hvis jeg ikke har spist scones i en uge, så er der en anden uge, hvor jeg skal op og ramme de der 10-12 scones om dagen. Det kan godt blive lidt tørt. Hvis du bare drikker kakao eller kaffe med til. Man får ikke leverscone, men min M-hæt den virker ikke, så der er meget musik i sådan. Men det vil jeg ikke afsløre, hvor jeg finder det. For det har nemlig noget med det release, der kommer om 5 uger at gøre. Velkommen her til Boosters YouTube-kanal. Hey. Så skal I fandme holde øje og holde jer munden i mellemtiden. Det har fandme været svært for mig at køre en hel uge på. Men det pres, jeg har lagt på mig selv. Og det går ikke så godt med at producere, for jeg har haft så sindssygt travlt nu. Og der har stået alle mulige sindssyge ting, og jeg har været ved tandlæge, og så har jeg siddet og holdt øje inde på YouTube. Og tusind tak til dig, der har skrevet LOL. Det synes jeg er super fedt, at du også følger med og er interesseret. Jeg skal nok lige skrive en personlig mail til dig. Det har jeg ikke fået gjort endnu, men det er super fedt, det du gør. Hvis I har spørgsmål, skriv dem til mig enten her for neden, eller skriv dem til mig private. Hvis I vil have en autograf, kan I også få det. Kommer forbi, hvis det er. Eller I kan skrive til mig, så kan jeg også sende den til jer. Det skal nok ordne med fragt og sådan noget. Jeg trækker det bare fra over firmaet. Der var nok nogen, der sad derude og ikke vidste, at jeg havde et firma. Men det kan man stille spørgsmål til, eller følge med næste gang. Hold i munden. Det var alt for nu fra Boosters verden. Ej, det er nok ikke det, den skal hedde. Boosters verden. Alt munder for nu fra Boosters Space.